Jamen tak, fordi jeg må få lov at åbne, fordi det er det, jeg skal, ikke også? Jo, det er det, du skal åbne. Du har det egentlig gjort, det. Men, du slukkede for musikken. Du slukkede for musikken, og så tænker jeg, findes den så? Findes den længere? Vi kunne også tænde for den og gå derud. Og så kunne vi spørge selv, findes den så, musikken? Og det er jo sådan noget af det, der får en til at tænke på, hvad er musik, og hvad er kunst, og hvad er oplevelsen af de ting. Det gjorde også John Cage. Han skrev, at det er jo mange år siden, nu 60 år mindst, han skrev sådan et stykke musik, som var tre lange pauser, der vejede 4 minutter og 33 sekunder, og han skrev det til klaver. Og imellem satserne stod der så i partituret, skulle man åbne og lukke, hylde lukke, klaver lukke. Og det var det, der skete. Og for, jeg tror, 10-15 år siden, der var der en, der fik den fantastiske idé at transkribere, som det jo hedder, når man oversætter fra et instrument til noget andet, at transkribere 4-33, som stykket hed, til symfoniorkester. Og det blev uopført i Carnegie Hall i New York. Jeg ved ikke, hvor mange der kan sidde, men jeg tænker, så er den 5-6.000 måske derinde. Og de strømmede til.